Der skal ske, at der lige så lander der et privat fly, og så flyver jeg til Lissabon ned og skal skrive under noget nu. Super spændt, mega stolt, ja, mange følelser lige nu, men ja, mega stolt. Og jeg glæder mig egentlig bare til at komme i gang med at spille noget fodbold, som jeg elsker. We are going straight to Academia Cristiano Ronaldo. It's the name of the training center. Helt vildt, jeg er en sportsspiller i morgen, det er helt skørt at tænke på. Keep on, keep on! Go, up and down, come on! Stronger! Keep on! All the way up, go, and all the way down, come on! Go, up! Go, keep on! Go, keep on, stronger. Okay, done. Ikke rigtig. Jeg sidder inde endnu, tror jeg. Begynder mere og mere at forstå det. Lidt vildt stadig. Ja, men super fedt. Selvfølgelig, ja, få nogle kampe, komme godt ind på holdet, komme godt ind på holdkammeraterne. Ja, selvfølgelig spille nogle kampe for den her klub her, score nogle mål. Ja, så lad os se, hvad det kan blive til.